Hvad? Nej, det er fordi, når du slår teltet op, prøv at spørge alle de andre, så har du en altan. Så skal man altid slå den op ude for altanen. Det vil sige, at I skal rykke helt derhen. Og I er derhen. Prøv at forestille dig fru Jette, som så sidder og kigger ud på jer. Det gider hun da ikke. Tag lige Alexanders underbukser med op, når du kommer op, ikke? Så du kan også se, i forhold til hvor I ligger nu, så skal I rykke det helt herhen. Der hvor du er nu. Slå et kryds i jorden der. Og lav et kryds. Ja, sådan der. Det er længere nu. Det er helt herovre jo. Har I fundet pløkken? Hvor krydser du henne? Og så er det minimum 10 meter ude fra altanerne, Sean. Jo. Ja. Hvad? Kan I lige vinke? Sean? Vink lige.